Yes, så er jeg hjemme igen her. Lad os tænde noget lys. Hjemme på Lidl, 250 kroner. Men lad os lige få den her, jeg har en rygsæk på. Jeg har købt noget, men ikke så voldsomt som lørdags. Men det er fordi, jeg har købt alt muligt andet, ost og sådan noget. Brød og fryseposer. Der er ikke tilbage på noget af det tøj, der er sådan rimeligt varmt. Det er så nærmest til frostvær, det her. Jeg fik 2.000 kroner uventet i går. Det der økonomisk hjælp fra regeringen og så. Men jeg har så betalt penge på min, jeg har brugt penge på min kaskredit, eller min shopkredit. Jeg har ikke brugt nogle af de der penge, hvor jeg bare op i min opsparing. Så jeg fik brugt 1.000 kroner og sådan noget til det der train simulator senere. Og taget 1.000 kroner også til noget andet. Så de 2.000 skal bare blive længere. Jeg kan lige have de her åndssvage bukserne. Og sokker. Jeg var sådan set gået i seng, jo. Men klokken er altså ikke, jeg kommer helt lige nu. Så lige her mine shorts på. Smid bukserne ind her. Pus næs. Men klokken er hen lige. Jeg skal lige have skiftet mine briller til mine læsebriller. Så jeg skal lige starte med at spise noget brød og sådan. Det bliver næste video. Det er lige 260 kroner. Så det også koster altså 31 kroner nu. Jeg har også købt en rulle. Købt så fedt. En rulle chips. En chips. Men jeg har også købt kiks. Jeg er nødt til at have, der var ikke plads i tasken, så jeg er nødt til at gå ind i hånden der. Det er så til fryseren. 6 boller fryseren. I en ostebolle spiser jeg i aften. Eller lige om lidt. Så kiks. Og så en stor pose slik igen. Det er svært at lave en lille pose slik. Så skænke, den er sådan lige tømme med rygsækken først. Så 27 kroner flaske med, som jeg har fået 3 kontanter til næste gang. Så det går lige igennem, hvis der er sikkert nok 400 gram igen her. Alt muligt gode ting. Vingummi, lakrids, lidt chokolade og skumbanan. Lidt noget stærkt, simpelthen. Men lad os lige gemme det her væk her. Der er jo så absolut ikke noget næring i det her. Så
Lad os lige spise noget andet først. Så med mere ost og skænk, så skal du huske at købe den her, det er sådan noget tysk skænk, smager fint. Skal også spise noget, så er der i hvert fald ekstra ost. Køb tunsalat og kyllingsalat, skal bruge kyllingsalat nu. Så han tager saft om lidt, men kun lave en ting ad gangen, ja. Det her det til at pakke ting med. I hvert fald den store der. Lad os lægge den anden, den plejer at ligge dernede. Jeg kan ikke komme til, den står der. Fjern min, jeg har ikke flere af de der sofasaft, står ikke flere af dem tilbage. Fjern tasken her. Og kiks, det koster så 9 kroner så. Jeg tror det er sådan nogle lidt ostagtige kiks. Put den deroppe, og de der, der er de stiver kiks, jeg godt kan lide. Så vi skal bruge senere, det skal fryse om. Lad os tage et glas saft. Jeg synes lige, vi skulle vaske hænder, lige vaske lige hænder og drikke. Så går sådan noget brød med. Og der er jo luksus at købe frisk brød. Når man er førtidspensionist i hvert fald. Men man kan ikke få lidt brød billigere. Andre steder end lige sådan lille. Så lad os lige vaske hænder i røgt vand nu. Inden jeg pakker brunner til fryseren. Jeg har været badet en time, det er nogle timer siden, så der stadig er stadig fugtigt herinde. Så man skal huske at komme i bad i hvert fald mindst 2 gange om ugen. Nej, der er stadig fugtigt. Stikker der. Og lad os lige pakke de der 6 boller ned. Så den der ostebolle spiser nu, og spiser en af de her. Om lidt. Så det er sådan en gulerodsbolle her. Det koster 4 kroner, så det er jo ikke så galt her. Det er til at tage i morgen. Vi kan også lave en med ost og skænk. Men lad os nu tage den der kylling bacon salat, som jeg nu har lyst til det. Så.
men det blev cirka 250 kroner. Jeg kunne ikke finde, ja, så spildet ud over det hele her. Jeg kunne ikke finde de der reklamer der til næste uge. Jeg skal nu flytte det plads langt væk, jeg spiller jeg bare igen, ja. Lidt af den her træt og sådan noget, så der er sådan nogle mærkelige bevægelser, når jeg er træt. Fordi jeg er træt. Jeg er bare træt, fordi det er bare lidt træt i livet og min hverdag. Så. Og klokken er lige aften, og så. Ej, jeg har jo ikke særlig rart eller spændende liv. Så det er mange år, det har været sådan her. Så min økonomi og alt det lort, coronavirus, pandemi og krig og inflation, økonomisk krise, hele tiden bare noget meget hele tiden. Men heldigvis, jeg har ikke været alvorligt syg, jeg har ikke fået kræft eller sådan noget. Når man snakker om det, det giver også bare ulæg, jeg skal ikke have sådan noget alvorligt sygdom. Nej, der er nogen, der er alvorligt syge og smerter og sådan noget. Det har jeg så heldigvis undgået. Ikke til noget. Men lad være med at snakke om det. Det vil jeg ellers have ikke lyst til at snakke om så. Der er jo langt måned nu, det er kun den 10. den 11. eller sådan. Det er ikke særlig meget. Det er onsdag den 11. 11. januar, altså ved en gang halvdelen igennem januar. Så der er jo langt måned nu. Jeg kan ikke gøre det hurtigt. Det her, jeg gider ikke det her selv, men jeg bliver nødt til at have det her i min pulser. Jeg vil bare have noget at spise og seng igen, men jeg bliver nødt til at hente det. Jeg har ikke nogen, der henter det her på mig. Ja. Så jeg hente skål chips, jamen, så må jeg jo komme ud af døren. Ellers skal jeg bestille 10 poser chips online. På nemlig.com eller så. Så det har man heldigvis noget levering af mad, som det der nemlig.com, hvor man bliver ældre, så kan man bestille alle mulige ting online. Skal jo bare have nogle penge til det spil. Lad os få det i fryseren. Så den er lidt rundt omkring, tror jeg. To pærene. Og fire her. Åh. Åh. Jeg har et minut. Jeg tror, det blev cirka 250 kroner. Så jeg vil gå i gang med at spise det der. Det hele på det der. Nej, det er 242 kroner. Jeg skal bruge det til video. Så er der sådan 8:15. Så der er TV-avis. Lad os stoppe videoen.